I dag laver vi en dansk klassiker, risengrød, og den laver vi i Thermomix. Du skal bruge 200 gram brødris, som du kan direkte variere i Thermomix. Tilsæt derefter 1200 gram mælk. Tilsæt salt efter smag. Det er nu vigtigt, at du fjerner målbageren af lågen. Indsæt Thermomixen nu til 50-60 minutter, 90 grader og rørskættrinet mod uret. Du finder opskriften i Cookidoo-appen under risengrødsgrød.